Velkommen til download af YouTube-appen. Vi starter med at se, at du i realiteten kan afspille YouTube via Safari, som jeg åbner nu. For at åbne hjemmesiden YouTube på Safari, trykker jeg op i søgefeltet foroven, der hvor der lige nu står www.dr.dk, og skriver YouTube. Og så kan I se, at der er nu dukket .com op, og det er startsiden, så jeg trykker bare på gå-knappen, og så dukker hjemmesiden op, der hedder youtube.com. Og der er allerede en række forslag til, hvad jeg kan se på YouTube, men jeg ønsker at søge en anden video, så jeg vil sige, det kunne være iPad, hjælp, og så trykker jeg på søg. Jeg skal lige for god ordens skyld sige, at søgefeltet finder du ved at trykke på lupen oppe i højre hjørne. Og der er så en række videoer, hvor jeg kan vælge en af dem. Det vender jeg tilbage til. Men nu handler denne video om, hvordan vi kan downloade appen, således at vi kan afvikle YouTube i den app, du kan hente ned på din iPad. Og årsagen til, at jeg foretrækker at bruge appen er, at så slipper jeg for alt det, du ser oppe i toppen af Safari, og du har forskellige andre muligheder, jeg skal vende tilbage til. Jeg trykker på hjem-knappen. Det er den runde knap på forsiden af din iPad for at forlade Safari. Så går jeg ind i App Store. Det er den blå ikon, der ligner et A eller en passer. Og du vil kunne se, at jeg har allerede været i gang. Lad mig lige skrive det igen. Jeg søger efter YouTube. Og når jeg skriver det ind i søgefeltet foroven til højre, trykker jeg på søg. Og nu kan du se, at øverst til venstre er den app, jeg vil have fat i, der hedder YouTube Watch og et eller andet. Men lige nu viser den en sky med en pil ned, og det er faktisk den, jeg skal bruge. Fordi jeg har haft YouTube inde på min iPad før, så har jeg slettet den for at kunne vise det her. Men jeg forlader lige App Store et øjeblik og går ind i Keynote, hvor jeg har fremstillet nogle billeder af det her, for at kunne vise, at det var den her, jeg talte om. Hvis den har været installeret før appen, så vil den vise sådan en sky, og det er den, jeg skal trykke på, for at hente den igen. Men på din iPad står der sandsynligvis installere. Det gør du for den anden app her, for den har jeg ikke haft installeret før. Og trykker jeg på den knap, skal jeg lige forlade den her, sådan der, over på den anden, sådan der. Så vil du kunne se om et øjeblik, at nu hedder den Hens. Så først hedder den installere, og så hedder den Hens. Og det er sandsynligvis det, du vil se på din iPad. Jeg forlader de her billeder igen, og går tilbage i App Store, så læser vi inden der, hvor vi reelt skal hente den. Og nu bruger jeg så den sky, netop fordi jeg har hentet den før. Så jeg trykker på knappen, og om et øjeblik vil du se, at den begynder at downloade. Det kan du se ved, at den cirkel rundt omkring den firkanten bliver fyldt ud efterhånden. Mens den bliver hentet, kan vi lige trykke på billedet fra YouTube her og kigge lidt på, hvad kan vi mere se. Der kan vi blandt andet ved at trykke på et af billederne se,
Hvad er det, du kan? Jeg kan bladre og se de øvrige billeder. Og for at slippe ud af billederne igen, trykker jeg på OK, trykker på billedet, og op i højre hjørne kommer der en OK-knap. Den trykker jeg på for at slippe ud igen. Appen er ikke helt downloadet endnu, så i mellemtiden kan jeg kigge på beskrivelsen her. Og oplysninger, der står mange gode ting. Den er lige ved at være hentet. Cirklen er fuld, så om et øjeblik, så vil der stå, at vi kan åbne den. Sådan der. Nu er appen klar til at blive åbnet, men det vil jeg vælge at gøre uden for App Store. Så jeg trykker lige uden for den ramme, trykker igen på hjem-knappen. Og nu kan du se, på min iPad er YouTube-appen landet nede i højre hjørne. På din kan den sagtens lande et andet sted, afhængig af hvor mange apps du har installeret på den side. Jeg vil gerne have flyttet den til min forside, så jeg holder den nede. Nu vokser den lidt, så trækker jeg den hen til venstre, så den bliver magnetisk. Og så springer den frem til min forside. Og jeg vil gerne have YouTube heroppe stadig med den. Sådan der. Nu står de her ikoner og vrikker. For at standse det, trykker jeg igen på hjem-knappen. Sådan der. Nu er YouTube klar til brug. Så jeg trykker på ikonen, hvor der står YouTube nedenunder, foroven i midten. Og nu kan du se, at jeg kan fortsætte som mig, Ole Petersen. På din har du mulighed for at logge ind, hvis du har en Google-konto. Og ellers så kan du logge ind for neden, hvor der står log ind som gæst eller fortsæt som gæst. Det kan du bare gøre, hvis du ikke har en Google-konto. Jeg trykker, fordi jeg har en konto på fortsæt som Ole her. Og så får jeg mulighed for at slå underretning og tal. Det har jeg ikke brug for lige i øjeblikket, så jeg vælger nej tak-knappen. Og så er vi egentlig klar til at bruge YouTube. Og jeg vil gerne vise et eksempel på et af de utallige morsomme kattevideoer, der findes. Så jeg trykker på en af dem. Og den starter min sanden med en reklame. Men der står også en knap. Der er en knap, hvor der står, at nu kan du springe annoncen over. Den kommer til syne efter nogle få sekunder. Så den trykker jeg på. Og så starter en eller anden video, jeg tilfældigvis har valgt. Men jeg kan gøre den større, den video, og det er en af fordelene her. Hvis jeg trykker ind i rammen, så kan du se, at der kommer fra neden til højre i billedet, kommer der en lille firkantet knap frem. En rammeknap. Og hvis jeg trykker på den, så springer billedet op i fuld størrelse. For at komme tilbage til den oprindelige størrelse, trykker jeg på videoen en gang til. Og så kommer der en knap til syne nede i højre hjørne. Og den trykker jeg på igen. Sådan der. For at forlade videoen her, eller for at standse, det vil sige pause videoen, kan jeg trykke på de to lodrette bjælker. Standser videoen. Lad mig vise det i fuld størrelse. Lige nu er der en trekant i midten, og der kan jeg starte videoen igen. Sådan der. Og igen, jeg kan lave et pause i videoen ved at trykke på de lodrette bjælker. Nu vil jeg bringe den tilbage til normal størrelse, eller rettere sagt til den lille størrelse, ved at trykke på knappen nede i højre hjørne. Sådan der. Og da jeg allerede har standset den og gerne vil forlade den her video, så tager jeg fat i øverste venstre hjørne af den og trækker den ned mod højre hjørne. Og når den er der, så kan jeg trække den ud til højre, og så er den smidt ud, og vi kan tage fat på at bruge en anden. Jeg vil også gerne vise, at du kan søge efter videoer her.
Og jeg vil igen bruge eksemplet. Op til højre har du en lup, det er søgeknappen, og så dukker søgefeltet op. Og så vil jeg igen anvende iPad hjælp, fordi der ligger blandt andet, jeg trykker på søgeknappen, der ligger blandt andet de videoer, jeg har fremstillet til at hjælpe dig med at bruge din iPad. Og du kan se, at den jeg har fundet frem her, der hedder hjælp til brug af din iPad og iPhone, er nu i midten. Det er faktisk ikke en video, det er en liste over videoer. Der står 8. Jeg trykker på knappen. Og her kan du så se, at pt. Er der 8 videoer, der kan hjælpe dig med at bruge din iPad. For eksempel nummer 3, iPad, søg alles med Spotlight. Trykker jeg på den, så starter instruktionsvideoen, jeg har lavet til dig, hvordan du kan bruge søgefeltet, der hedder Spotlight. Nu vil jeg skyde den ud. Jeg er færdig med den. Jeg har vist, hvordan du kan søge den. Og det er egentlig alt for denne gang. Tak fordi du kiggede med.